Der var engang en lille dreng ved navn Emil. Han boede i en hyggelig landsby midt i skoven. Emil elskede at gå på eventyr og udforske naturen omkring sig. En dag, mens Emil gik en tur i skoven, fandt han en gammel skattekort. Skattekorten var blevet glemt af en pirat for mange år siden. Emil blev så spændt og besluttede sig for at finde skatten. Han begyndte at følge kortet, der førte ham gennem tætte skove og over stejle bjerge. På sin rejse mødte han venlige skovdyr, der hjalp ham med at finde vejen. Han fandt også skjulte huler og hemmelige stier, som førte ham tættere på skatten. Efter mange eventyr nåede Emil endelig frem til det sted, hvor skatten skulle være gemt. Med hjælp fra sine nye venner begyndte han at grave. Til sin store overraskelse fandt han en kiste fyldt med gyldne mønter og glitrende ædelsten. Emil kunne ikke tro sine egne øjne. Han havde virkelig fundet skatten. Han besluttede sig for at dele sin skat med landsbyens folk og bruge resten af pengene på at hjælpe andre i nød. Fra den dag blev Emil kendt som landsbyens helt, og hans eventyr i skoven blev fortalt igen og igen af folk i landsbyen. Og så levede de lykkeligt til deres dages ende.